bliver ud over det. Jeg har... Nej, op på min trøje. Den skal jo på senere. Nå, god start. Let's go. Vil du være sådan en turguide? Nej. Nå. Wow. Så er det rigtig maniko. Ja. Synes du det? Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Skal jeg lige sportmode? Hvad bestilte du? Hvad tror du? Prøv at lukke. Er det mojito? Ja! Jeg smagte lige, og jeg tænkte, det smagte lidt bekendt. Du prøver at smage min drink. Det er jo min. Det gjorde vi ikke. Har du ikke startet den? Jo, jeg har. Tryk på den røde. Nej. Hvis den var tændt, da jeg gav den til dig. Prøv lige at tjekke, hvor meget vi har fået. Det filmer den. Lækkert. Jeg skulle til at filme Freja, og så da hun gav mig kameraet, så slukkede hun. Så slukkede du. Så kom hun til at trykke på, stop med at optage knappen. Ja, det gjorde du. Nej, jeg gjorde sgu ikke noget. Hvor kom vi fra? Jamen, vi skal lige til at vise vandlandet. Aquapark. Jamen, skal vi ikke lige vise Mær først? Hvad? Det er Hotel Mær. Nå. Vil du sige noget om den? Ja, det er jo tvillingehotellet til vores. Det er også de fattige. Vil du fortælle, hvad der ligger helt deroppe ved det der spøjse tårn der? Helt deroppe, der ligger der en kinesisk restaurant. Som hedder hvad? Som hedder... Hvad hedder den? Chinese Hot Pot. Ja, det har vi ikke prøvet. Nej, de gad os ikke. De havde ikke plads til os. Det er ikke plads til to. Desværre. Men det er deres pool. Minder. Jeg tror faktisk, det bare er vores, bare sådan spejlvendt. Det tror jeg faktisk også. Så ikke noget special. Så skal vi over til den. Nej. Space Hole, det er sådan, den hedder, ja. Ja. Det er rigtigt. Nu kommer jeg lige i tanke om det. Ja. Man kan jo komme i tvivl. Ja. Er det ikke rigtigt? Au, du skal ikke slå ham med kameraet. Ja. Men det er jo Olivers favorit, vi skal over til nu. Der er bare en ulempe ved den. Hvad? Nå, den er pissekold. Ja, men det er sådan en skål, som man starter i røret deroppe. Og så kører man ned. Ind i den der skål, så kører man rundt sådan 300 gange. Og så bliver man spyttet ned i 1,80 meter dybt vand, som bare er sindssygt koldt. Så det er den, der er lige her. Og nu vil du lige røre ved vandet for at demonstrere, hvor koldt det er. Okay. Nej, det var en dårlig skuespil. Prøv lige igen. Okay, skuespil. Prøv lige igen. Nej, stop! Jeg har tøj på. Nå, ja. Helt ærligt. Ej, så kan man ikke skubbe. Iskoldt. Iskoldt. Du kan bare stikke fødderne i. Skal jeg det? Ja. Det var koldt. Swim at own risk. Det vil sige, hvis du ikke kan svømme, så lad være. Herovre der har vi noget meget... Go-kart! Det minder mig lidt om Mario Kart faktisk. Ja. Sådan med de der vogne og sådan. Ja. Jeg tror vi er for store. Det tror jeg også. Men det var lidt sejere før, da de sådan kom ud af den. Nu er de slukket, fordi der er pause. Ja, vi har den grønne her. Det er også en af Olivers favoritter. Er det det? Ja, det er fordi der er lys. Rigtig godt lide. Og så den røde bagved, det er min favorit. Jeg er lidt nervøs.
Regnbuen. Olivers favorit. Again! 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 Der hvor drenge bliver til mænd. Det er der hvor mænd bliver til... hvad bliver mænd til? Lidt en sølle version af den. Så vi har højde sådan kravene her. Og man kan se at Freja hun kan prøve nogle af dem. Og jeg kan prøve de fleste. Det er virkelig store. Edderkop. Stop! Ej. Fuck dig. Her kommer vi også tilbage. Som man siger. Er det ikke rigtigt? Jo. Ja. Der er ikke noget der. Der er simpelthen ikke noget der. The Ocean. Og der har vi den. Sten derovre. Sten. Jeg kan ikke rigtig se den. Stenen. Stop! Jeg kan ikke se bunden! Ej, jeg kan ikke. Jeg kan ikke se bunden! Jeg kan ikke se bunden! Jeg kan ikke se bunden! Kan du ikke se bunden? Nej! Kom nu! Nej, jeg kan ikke se bunden! Jeg kan ikke se bunden! Kom nu! Jeg kan ikke lide det. Nej, det vil jeg ikke se. Jeg vil ikke. Stop. Hvad nu hvis ej? Hvad nu hvis du skal på mig i en krabbe eller sådan noget? Hallo? Hvad? Stop med at skubbe mig. Stop med at skubbe mig. Det gør du selv så. Ja. Stop. Jeg skal ikke have det i øjnene. Nej, for søren. Skal jeg tage den? Ja. Så tag den. Hvis der kommer tsunami nu, ikke? Oh my god. Ej, hvis jeg falder i, det kan jeg ikke. Jo, kom nu. Ej, hvad er det der? Ups! Du gjorde det! Du gjorde det! Ja! Wow! Var det vildt? Hvad? Var det vildt? Mega! Ad, hvor det ulækkert. Du er simpelthen sådan en havpige, hva'? Kom så, min lille val. Er du mig godt bag? Ja, kom så. Okay, man kan ikke kravle på det her lort. Passe på. Oh, no. Det er ret svært at komme hen over den der. Jeg tror godt, jeg kan. Okay, så kom. Så kom der. Jeg kan sagtens komme over dem der, hva'? Det kunne du godt, hva'? Jeg kan ikke give mig en chance mere. Jeg giver dig. Se! Og så ud og falde lige. Kom her. Og det gynger, mand.
Så er det det. Så er det ikke det. Jeg glæder mig hele vejen derfra og ned. Ja, sådan der. Du failede. Hjælp, tag mig mod, tag mig mod, tag mig mod. Ja, jeg fik en dråbe i øjet. Ja. Kan vi gå ind nu? Hvad så? Jeg tror på en sten. Det er farligt, det er det, jeg siger. Kom. Ja, tak. Ja, tak. Kramme! Nej, stop. Det er ikke engang sjovt. Min mor bliver så stolt, når hun ser det her. Jo. Det der! At jeg har været ude i vandet og på stranden. Prøv at se her. Ja. Hun bliver sygt stolt. Ja, hvad kan det sige? Spidse. Magi. Puff. Så er vi klar. Vi nærmer os nu en bro, som går hen over helvedes rutsjebanen, ikke? Jo. Og på den, det er sådan en lang Rock River. Og den, det er sådan en, hvor man sidder i sådan en lille båd. Og så kommer man ned igennem sådan et stenlandskab, som man kan se her. Problemet med den, det er bare, at den der båd, den er ordentlig lort. Og der løber ikke helt nok vand i, så man kan risikere både at stoppe helt, så man skal basically trække på det der halvglatte gulv der. Eller også kan man falde ud af båden og slå sit hoved på stenene, som jeg gjorde. Nu skal vi have en is. Magi. Puff. Woo. Hvad? Guess who's back? Back again. Vi må ikke gå derind lige. Nej, det må vi aldrig. Det er det 5-stjernede hotel på området, som tror, de er lidt bedre end alle os andre og lukker os ude. Vi må ikke bade i deres pool, selvom den er stor og lækker. Skal vi gå og vise den? Ja. Og derovre, der er den bar, vi heller ikke må bruge, for den er kun reserveret til dem. Så skal vi flygte fra det forbudte område? Ja. Der Biergarten. Der er der mange drink. Og tysk mad. Jeg skal også lige hoppe i poolen først. Lidt koldt. Skal du mærke? Nej. Hey. Hey, ja. Hey. Yeah. It's beach time!
Jakob! Så. Han har sin kasket på baglæns. Nøj, det var koldt. Gå til sten. Nu holder du video, så skal du. Jeg vil ikke. Nej, jeg vil ikke. Jo, kom. Kom nu. Oh my god, det er koldt, jeg dør. Så håber jeg dig. Bagud herovre. Er du klar? 3, 2, 1. Still breathing, standing up.
at flyve. Er du klar? Hvad skal vi lave? Det ved jeg da ikke. Den har 5%. Det bestemmer du ud for. Okay. Vi går en tur. Jeg bremser dig. Nej. Prøv at se, om du kan gå, men du kan gøre sådan her. Det kan jeg ikke. Var det svært? Ja. Det tænker jeg nok, jeg vil sige. Det er jo bare træls. Hvad har jeg lavet? Prøver du at vente mig nu, eller hvad? Altså, jeg kommer noget mere fremad, end du gjorde. Jamen, det ved jeg ikke. Hvorfor? Nej. Okay. Prøver du at gøre dig tung nu? What up? What up, homeboy?